Jeg løb udenfor og skød ind udenfor, bare straight i ansigtet. Har du set, hvad deres level er, Gyde? De er rigtig dårlige. Jeg skød ham. Men kan se det? Deres level er godt. Deres level er rent lort. Er nogen, der er klar på Recruit Rush sammen med mig igen? Nej, du, Gyde, du skal være klar på at spille Thatcher, fordi du får MVP mod. Du skal flex. Flex on Negroids. Nej. Fuck. One in the room. Oh my god, det var fandme stupid det der. Han kommer ud af det du gerne vil breach, man. Nå, man, stor bullet. Hvad lever han? Det er rigtig skidt. Nej! Nej! Check out, please! Oh shit! Hvor er det busted? Det var ret grinerende, det der Gyde, not gonna lie. Det var quick clicking. Ja. Det er junk. De kommer ovenpå, jeg bliver nødt til at gå op, Gyde. For du ikke... Oh my fucking god, I'm so sorry. Hvad er det der? Ja, 180's headshot af vores teammate lige ude. Honestly, Alibi, I got so scared. And maybe the best shot I ever did in my life. Oh nej, Gud! Åh oh, nej, Gud! Hvad er der? Det var én! Det var to! Thanks. Nej, det der smoke kommer ham der. Wow. Hvad valgte du? Wow, smoke. Fuck, vi rev dem der. Bro, du forstår ikke, hvad der skete for mig. Hvad skete der, døde? Jeg var repellet, ikke også? Ja. Og du ved, man kan ikke se hele vejen rundt om, sådan man er repellet. Ja. Så lige ned under mig, der er en, der åbner en dør. Jeg går i panik. Jeg prøver at sigte ned på ham, det kan jeg ikke. Så skyder jeg bare en no-scope. Så når jeg, ham der idiot løber bare forbi mig. Jeg er literally bare lige ovenover ham, ikke? Ja. Så løber han forbi mig. Så prøver jeg bare at no-scope ham med den der Indira Maya. Han er ikke engang fuldautomatisk. Ham der, han er fuld, han er fuld mongol. Like, jeg skyder og rammer ham lidt. Han står stadig og kigger på mig. Så bliver han bare dræbt af mig, og tænker jeg bare... Hvad sker der for den her dude, like? Jeg vil så gemme det, så... Oh my god! Jeg er død. Se på Thomas. Hvorfor sønder man? Oh my god. Jeg fik... Oh! Jeg fik dobbelt dab! Kamera op til venstre, kamera op til venstre. Der inde er der, pas på. Åh, det var skønt. Nej, lad være nu. Kom med! Hvordan? Jeg kan ikke. Nej! Gud, det var sindssygt det der jo! Fuldstændig landligt!
ligger inde under disken, mand. Kom herover hos mig, så kan jeg resta for helvede. Du når mig inde under disken, mand. Han har brugt begge sine granater. Det er så fucking... Jeg skød Gud i hovedet, men jeg fik 3 kills. Se killcam, det er helt knækket. Jeg har fået... Prøv at se, hvor synd det er, like. All is good. Ja, færdig. Oh my god, Gud, så du det der? Overhovedet. Oh nej, Gud. Jeg løb op i en claymore. Jeg løb op i en claymore, Gud. Literally, den stod bare der i claymoren. Så kom jeg op, og så nåede jeg at skyde den, den sprang i luften. Nej. Jeg gik op ad en stige, Gud. Hvordan døde jeg ikke? Oh my god. En mongo. Shit. Thomas, hjælp. Fand mig godt. Bare ja, han er ikke lige så farlig dog. Ja, jeg prøver lige at zappe ham lidt. Hold øje med ham, Thomas. Ja, han bliver zappet ihjel. Jo. Jeg dræber om. Jeg har downet ham. Gud! Ja? Jeg har downet en montagne med maestro. Fuld liv. Fuld liv, jeg downet en montagne. Fuld liv. Meget, jeg tror det er mere, det var godt, 360, eller 180. Det er udenfor, jeg har min evil eye udenfor, Gud. Prøv at spectate lige hurtigt. Hvorfor er din evil eye udenfor? Ja, spectate. Det sidder meget lidt. Åh, oh, nej! Ja, jeg har fået mig, Gud. Måde til. Jeg elsker det. Nej, flex. Oh, Negroids. Kukumba. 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 Det er lige spørgsmålet. Det fik jeg ikke. Det var ikke dig. Det er fordi, han har sat en Kasper-Kate på den i stedet. Er gyd. Spectate. Kill feed. Ja, der er blevet tænkt for jer. Fuck. Oh my god, dreng. Dreng. Støj. Nej, nu lige se, hvad din point siger. Dreng, jeg sledger ham, Gud. Yes. To. Ja, jeg downede 3 stykker til sidst, og så sledger jeg Pols, mens han var i live. Så meget fortjent, den der mono der. Jeg acer til sidst.